Sådan et på fodboldben her kan man ikke bruge til meget i slummen, hvor det er basket, og navnlig street basket, som er den helt store attraktion. Og det er netop, hvad dagens dyst går ud på. Vi skal have 12 point hver især. Vi har hver vores makker, og så er der bare med at få bolden op i kurven. God kamp. Det er helt lige. 11. Næste mål vinder. Så starter med bolden. Det koster. Kæft, jeg er dårlig. Man smider det hele væk. Ej, det var en ladet sejr. One more.